blæser sikkert for meget. Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. Klokken den er 9:15 lige nu. Jeg er jo i praktik den her uge, så jeg skal ud på DR hele den her uge, så det er mega fedt. Og det skal jeg altså også i dag. Og i dag, der er fri klokken 4, men jeg skal til gengæld møde klokken 11, så det er meget fedt. Så nu skal jeg bare lige hen og fange min bus, og så skal jeg egentlig bare til DR byen. Klokken den er 20 minutter over 4, og jeg er lige stået af metroen inde på Kongens Nytorv. Men jeg fik desværre ikke filmet så meget sådan af DR, fordi der var virkelig meget run på. Men vi har lavet et projekt, som jeg gerne vil vise jer her i bloggen. Det projekt, vi var sådan i gang med, det var sådan et, hvor jeg var behind the scenes på koncertsalen, hvor der spillede klassisk musik. Så det var ligesom et projekt, jeg fik for. Sådan arbejde, så det er virkelig fedt. Jeg skal nok snakke mere om det. Men hvis I vil se det, så kommer det i hvert fald her. Hej alle, mit navn det er Louise Madsen. Jeg er 14 år gammel, og I skal komme behind the scenes på Komala-koncerten her. Nu begynder de, så lad os komme ud. Prøv lige at komme med her om backstage, fordi at der er sådan et rum her, som er det, kunstnerne står ved inde i, inden de kan tegne på scenen. Nu går vi så ud til musikerne, som lige gør sig lidt klar, og de sidder herude i det her rum. Får noget kaffe og sådan lidt, inden de skal ind. Hej. Hej. Og hvad er dit navn så? Jeg hedder Mathias. Og hvad laver du her? Jeg er her for P2, som jeg er radiovært på. Så har jeg lidt på bånd her på min lille maskine. Ja. Og så kommer det i radio. Sej. Ja. Står jeg her sammen med Adam Stanicki. Jeg er produktionsleder for orkestret. Så hvad laver du helt præcis lige her? Jeg holder styr på, at alt ligesom kører, som det skal. Det er den store kran. Det er simpelthen den kran, der laver tv-billederne. Så den laver tv-billederne, så kommer den op her rundt. Så fanger man de helt rigtige vinkler. Og som I nok kan se, så er den rigtig lang her. Den går faktisk helt herned. Der er kameraer så. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange meter den er. Skal vi tælle? 4, 5, 6, 10. 10 meter. Vi har så et stort kamera. Det kan man se, hvis vi tager min hånd. Så kommer vi ud igen. Her står vi så sammen med Clara. Og hvad er din rolle som producent her? Som producent skal jeg i virkeligheden sørge for, at alle er med på, hvad deres rolle er. Kan det ikke være ret stressende nogle gange? De første gange, når man lige skal lære det. Så i virkeligheden er det jo bare at sørge for, at alle gør deres job. Og de er så dygtige alle sammen, så jeg har ikke brug for at gøre det. Så nu skal vi til at sætte os op. Det er jo kun en prøve, så det er ikke en rigtig koncert. Så vi får sådan lidt luksuspladser. Det vil vi gøre nu. Nu skal jeg så vælge et sæde, og man kan jo sige, at der er rigtig mange sæder, jeg kan vælge imellem. Jeg tror, jeg går efter første balkon her. Så sidder man her. Så nu vil vi lige hoppe op i lydkontrollen, og jeg sidder her sammen med. Jan. Og hvad er det, du laver her? Jamen, jeg er det, vi kalder musiktekniker. Men nu er der jo rigtig mange knapper. Ved du, hvad alle de her knapper skal bruges til? Ja. Stort set. Altså, man kan sige, det ser voldsomt ud, men du kan se, det er sådan en strip her, ikke? Yes. 3., 4., 8. sal. Så er det så 8. Ja. Er det DR's lofthag? What? Der er lang udsigt. Vi skal lige prøve at se, om vi kan fange en, som vi lige kan snakke lidt med. Altså en som en musiker. Det er så her, de alle sidder. Efter prøve. Så her står jeg sammen med Tine. Og du spiller violin. I det. Det er symfoniorkester. Ja. Hvor lang tid har du spillet violin? 38 år. Hvordan er det så at spille med? Jamen, det er jo verdens bedste job. Er det så her?
Jeg prøver lige at ringe til. Hej. Jeg står hernede, men jeg ved ikke sådan helt, hvor det er, hvilken dør og sådan noget. Jeg er inde i sådan en gård. Okay. Super. Låser du lige op? Nej. Sådan. Jeg får det. Hej. Så er vi her. Hej. Hej, hyggelig. Hej, I kommer lige med på vloggen her. Hej. Ej, det er fandme smart. Ja, så er der sådan en. Ej, klap op her. Det er fordi, jeg havde ved at døje med, om jeg skulle have sådan et stativ, du ved, man kunne gå rundt. Nå, jeg er sådan en der gorilla-pot eller sådan noget. Ja. Jamen, velkommen til. Jeg har lige flyttet her til. Så, er det så dit? Der er mega rodet også. Jamen, og nu kan man rigtig se det, der ikke kommer med bag kameraet. Mm. Fordi det hele er sådan rykket ned, og yes. Ej, ja, så kan I lige få. Ja. Meget rodet lige nu, så der er gjort klar til det plads, vi skal bruge. Ja. Ej, det ser så smart, det der. Det, som vi så skal lave, det er en video, men hvis vi kan nå to til kanalen der, så gør vi det. Og det er sådan en, hvad er det, Friday, hvad? Friday Fashion. Hvor, at, ja, det er sådan primært, hvor man kan få noget inspiration til nogle ja, outfits og bare sådan inspiration i det hele taget, ikke? Mm-hmm. Ja. Så det er det, vi skal i gang med at filme nu. De er så gode. Vil du fortælle dig, hvad vi har filmet, og hvornår det kommer op? Vi har filmet to forskellige ting. Og det ene, det er Fashion Friday. Yay. Det kommer ud på fredag. Og det er egentlig bare inspiration. Det er noget, der kommer fast ud på kanalen. Mm. Og så har vi filmet noget, der hedder Inside A-Side. Mm. Og når man går ind på kanalen, så kan man sådan se, at det egentlig bare er, hvor man highlighter forskellige influencers. Mm. Hvor de deler ud af gode råd og sparring og inspirere dig, ja. Og deler ud af en masse gode ting, I ved. Ja. Så de to videoer har vi skudt i dag, og Inside A-Side kommer nok ud i næste uge. Ja. Mm? Ja. Så ja. Det skal I glæde til, og jeg vil selvfølgelig linke til kanalen dernede. Ja. Så er der kirkeklokker. Jeg er færdig oppe hos Charlotte Caroline, og det var så hyggeligt. Hun er den skønneste kvindesagest. Jeg vil selvfølgelig linke til hendes blog og alt det der dernede, fordi hun er simpelthen så sød. Jeg vil så gerne sådan drikke en kaffe med hende en anden dag, eller varm kakao endnu. Nu går jeg så bare her på Bredgade. I må lige undskylde, den der kirke går altså lige amok. Jeg skal i hvert fald op på strøget nu. Det ligger jo lige heroppe. Så skal jeg lige op til Weekday og se på en jakke. Og så skal jeg ellers bare hjemme efter en mega lang dag, en mega fed dag, fordi jeg har været praktikant og arbejdet på DR, hvor jeg har lavet noget projekt, og kæft nogle gange, så jeg bare sådan overvældet over, hvor meget alt det her har startet. Jeg fik jo også kun en praktikplads inde på DR, fordi jeg havde det navn, som jeg havde. Så jeg er så taknemmelig, seriøst. Det er det bedste. Tak. Bare lige pakke ud. Så vil jeg lige også vise jer den jakke, jeg var inde og købe. Og så vil jeg redigere den her vlog. Og så vil jeg se noget Gossip Girl. Altså, jeg synes bare, du er så nice, og der er så meget skriver. Der er sådan... så. Jeg ser lige en livestream, hun er mega sød, hende her. Forresten, du er bare så mega nice. Nå, hun hedder Julie eller sådan noget. Du tør at sige, hvad du har lyst til, og sådan. Cute. Nu er jeg nødt til at ud. Det var da hyggeligt lige at følge med. Men jeg synes, at I lige skal se den jakke, jeg har købt. Jeg er så glad for den. Holy shit, den er for Weekday, og den er så flot. Okay, jeg har altså lige skiftet til natbukser. Det er den her. Den er sådan en grålig sort farve, eller sådan noget. Hvis I kan se det her, så er det seriøst ligesom at have en dyne på. Jeg synes virkelig, at den her den er fed, fordi jeg har haft virkelig svært ved det der med vinterjakke. Jeg synes, alle vinterjakke er virkelig grimme. Men jeg synes, at den her den er så flot, fordi at
den er sådan en perfekt længde, og den ser bare mega cool ud, samtidig med den sådan er varm og mega behagelig herpå. Jeg synes, det ser så nice ud, og jeg glæder mig til at gå med den her jakke. Okay, jeg har virkelig sure sokker. De var også helt brune. Ja, også de lugtede. Jeg tænker, jeg gerne lige sådan vil snakke lidt om, hvordan det er at være i praktik hos DR. Fordi det fik jeg ikke lige helt snakket om, og jeg har jo ikke blogget derude. Det eneste, jeg så, det var bare lige det der klip, som jeg lavede, eller den der film behind the scenes for koncerthuset, jeg skulle lave, som I så. Det er mega fedt, kan jeg starte med at sige. I morgen, der skal jeg være ude på DR i 12 timer. Jeg skal møde kl. 10.30, så har jeg først fri kl. 22, altså kl. 10 om aftenen, ikke? Og det er fordi, at jeg skal med et filmhold, og vi skal optage en live koncert. Og det var faktisk mega fedt, fordi i dag, der sad jeg så og fik, jeg var med til prøven. Så jeg sad seriøst helt alene i den der kæmpe koncertsal. Det var så vildt. Jeg filmede lige sådan en far, som I kan se her. Altså, den sal, den er koloenorm, og jeg sad bare helt alene, lige midt i det hele, og hørte på dem øve, og det var en vild oplevelse. Vi var også, som jeg lagde ud på min story, så var vi sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Her. Der var vi sådan ovenpå selve salen. Og der var vi altså højt op, og så tog vi også lige op på DR's tag. Den sygeste udsigt. Man kunne se helt hen til Rådhuspladsen. Det var helt vanvittigt. This is so wow. Så nu tænker jeg, at jeg vil redigere den her vlog. Og så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den. Vi ses forhåbentlig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej, lalalala.